van Gogh museum. For helvede, mand. Thomas, er du sikker på, at du skal prøve det der? Det, ja, det er nok over, jeg skal prøve det. Det går over, altså, kan du lige, det der lattergas er jo ude af kroppen efter nogle, ja, ja. Altså, 30 sekunder, ja, ja. Igen, jeg er jo, altså, ja, ja. Jeg er jo sådan rimelig straight dyk. Det, altså, det tager 8,5 minutter før, så er du der selv igen. Men det er rigtig dyk. Lover nu, jeg prøver det. Jeg prøver det, jeg prøver det, nu kommer den. Kom, kør, sug ind. Når du bliver ved med at puste det. Dyb ned og puste den der. Spænd af i benene, slap af i benene, helt over i benene, helt over i kroppen, kom. Helt over i kroppen. Kom, kom. Luk øjnene og vær inde i din egen boble. Og igen, kom. Og ro i benene. Ro i benene. En hver trækning ned i. Sådan. Ro i benene. Helt roligt. Og så smider du masken. Sådan. Og så slapper du af. Det er helt tomt, kom. Okay. Helt ro i benene. Nej, hvor du spænder. Helt ro i benene, kom. Hvordan var den i forhold til den før? Du er stadigvæk høj. For helvede, mand. Ja. Du er en lille smule skæv. Kan du mærke, at det snorer? Ja, det går. Det er ligesom at være til sådan et... Det er ligesom at tage bryllup med et vennepar. Ja. Og så har man fået lidt godt op i baren, ikke? Ja. Og stemningen er god, og man begynder at synge med på sangene. Og sådan, du ved, normalt synger jeg aldrig med på sangene. Okay. Men det vil jeg gøre lige nu. Yes, yes, Kim. Ja. Congratulations. Okay. Men Thomas, du har aldrig taget noget lille med? Nej, det har jeg ikke. Altså kun det med pungen dengang. Ja. Men det er da super fedt. Det var, nu, ja. I har fået mig ud i et narkotikamisbrug, som aldrig stopper. Ja.